før jeg blev alt det, så var jeg et virkelig mærkeligt barn. Der var et meget kreativt barn, og et meget tænkende barn, og et meget naturelskende barn, som faktisk nogle gange synes, det var lidt frustrerende, når der kom andre børn og gerne ville lege med mig, for jeg ville faktisk helst bare lege selv med mine små æren og dyr, og hvad jeg nu havde ude i haven. Ja, det er jo en kæmpe gruppe faktisk, som er nået så langt ud, og de bliver bare betragtet som besværlige, irriterende og stiller irriterende spørgsmål, og når man lytter til dem, har de egentlig ret. De har jo egentlig ret i det hele. Hej Laura, Hej Morten. og hej Nana. Hej Morten, og hej Laura. Hej. I kender Hej, ikke Laura. hinanden, Nej. så jeg tænkte, vi laver sådan en typisk akturdag, hvor man møder nogle folk, man ikke har mødt før. Og så bliver det sådan noget, nej, hvad er du for en, hvad laver I? Så det kan være, I ender med at snakke sammen, hvis vi er heldige. Laura, kan du ikke sige kort, hvad du... Jo, jeg arbejder på noget, der hedder et saga-koncept, som er virkelig alt det, vi har snakket om i dag. Og det er, vil jeg lige starte med at sige, en kæmpe fornøjelse at høre det her, for det giver mig utrolig meget håb, at der er så mange mennesker samlet om at prøve at løse den her knude, som det er, at der er en kæmpe børnegruppe, der bliver tabt på gulvet. Det vi har gjort, det er, at vi har prøvet at lave sådan en undervisningsmodel, simpelthen, som er taget fra alt det, vi kan se virker, som DEA har talt om, som mange andre har talt om, som GC har talt om. Det er forsøgt at pakke ind i sådan en undervisningsform, som man faktisk kan tage som lærer, og så bruge ude i klasserne. Sådan, så det hele ikke bliver så komplekst og besværligt. Og meget af det, som Jan han har siddet og talt om, det er jo præcis det, som vi nu har forsøgt at se, kan vi gøre det sådan endnu nemmere for folk at forstå, fordi som Jan helt rigtigt siger, så skal der faktisk ikke så meget til. Det handler enormt meget om blandt andet Blums taksonomi, og hvordan man tilgår undervisningen. Og få formet den sådan, så der er højt til loftet, så man ikke bliver bremset sin læring. Og som i øvrigt børnene sagde, helt fantastisk, hvis vi laver nogle længere emner, og giver dem plads til fordybelse, så er der jo både plads til ikke at give det, og krasse i overfladen, fordi det synes man er fedest, når man er normal, men også at give plads til dem, der bare i den grad har lyst til at dykke ned og undersøge sådan helt i dybden. Og så er der også flere, der har nævnt det her med, at det er jo også komplekst, og man skal mange ting, og der er stor uddannelse for lærerne og sådan noget, så vi har også forsøgt at se, om vi kunne lave sådan et læringsværktøj, som ligesom kan hjælpe lidt med, at man har sine idéer og sin input som lærer, og så hjælper den ligesom med at prøve at forme undervisning efter de her principper, som vi har lavet i metoden. Men for mig er det også meget vigtigt, at vi går ud og ligesom får hjulpet lærerne i gang, fordi som I også gør i Gentofte Kommune, det her med at blive holdt i hånden, og igen kunne komme ind med de bekymringer og problemer, man støder på, og få noget kvalificeret hjælp, det er jo ligesom det, der også virker, ikke? Altså man er simpelthen nødt til at få praksiseksempler, så går det rigtig godt, nu går det ikke så godt. Hvad gør vi så? Jeg har brug for faglig sparring. Ja. Så det arbejder vi meget intens på, og vi er ret nye, så der er ikke så mange, der kender os. Gentofte Kommune har været søde at have os på besøg. Frederiksberg Kommune har været søde at have os på besøg. Og vi er totalt i udvikling, og vil bare så gerne have det her til at lykkes. Ja. Hvad er drivkraften? Drivkraften er blandt andet, at jeg selv har en højbegavet ADHD-pige, som jo ikke har passet ind i normen, og selvom at hun går på Atheneskolen og sådan noget, så er der stadig nogle ting, fordi der er det her med altså det her med fordybelsen er stadig en udfordring, fordi som Sara nævnte, der var her tidligere, så bliver det for altså vi er simpelthen nødt til at få omtænkt os noget af, hvordan vi arbejder med børnene, og hvordan vi er i skolelivet. For hendes profil ville det være helt fantastisk, hvis vi havde nogle meget længere forløb, og måske brugt hele dagen på at arbejde med noget, som jo meget det, I gør her. Ja. Fordi der bliver plads til det her med at gå til og fra, og få reflekteret og få tænkt over tingene, i stedet for, at vi abrupt lige kommer i gang med noget, og så sådan, nej, nu skal vi skifte fag, nu skal vi skifte lærer, nu skal vi skifte tempo, og det er jo en helt anden måde, vi gør det på. Og så også alt det her, som jeg også har taget med mig fra i dag, det var meget fedt af. Det her med pauserne. At vi har ingen strategi i skolen for pauserne. Det går jo ikke. Vi er jo nødt til at tage sig børnene fra de kommer til de går. Og vi er nødt til at give dem et rum, de kan være i, og give dem de bedste læringsbetingelser, som vi overhovedet kan. Så min drivkraft er sådan set både ud som forældre, men også som lærer af mange år i skolen, at få formet en skoledag, der passer til børnene, og som kan være med til at give dem de rigtige redskaber til at være de voksne, de gerne vil være, og som samfundet også har brug for. Det er sjovt, nu jeg fik et billede, da du sagde det før, at du er begejstret for det, børnene sagde før. Det var David, jeg tror, han sagde bare, kun lige røre ved støvet. Ja. Så var et billede, og så opstår det der billede for mig af en hund,
der går på kanten af en skov i en snor, og man går og holder den der hund tilbage. Den må ikke få lov til at komme derind. Det kan jeg da på en eller anden måde godt forstå, samtidig hunden ikke altid kan få lov til at i hvert fald hvis den er farlig, eller hvis vi skal videre til noget. Men jeg synes også, jeg er glad for, at jeg ikke er hund, for jeg vil til sidst jo opgive. Ja. Og så vil man måske, så vil næsten måske over skolevæggen, ikke det der bliver trukket ind over fortoget, som hun, det er nok heller ikke så pænt et billede. Men er det en balancegang, som er svær at finde i folkeskolen i dag, det der med, at man gerne vil have børn til at være individuelle, fordybe sig af noget, og vi skal nå virkelig mange ting. Så er det både sådan kort snor og... Jeg føler jo lidt, at faktisk ikke, vi skal lære så mange ting. Nej. Jeg tror bare, at kvaliteten af den måde, vi skal lære tingene på, skal skifte. Fordi hvis vi holder op med at pakke det ind i, at nu skal vi lære brøkregning, og nu skal vi lære regning, og det ene og det andet. Men i stedet for at sige, lad os bygge en by, hvad sker der så? Så får du jo lært alle de kompetencer, fordi i øvrigt, som det dejlige børnepanel også sagde, hvis der faktisk er en grund til at lære det, så sætter jeg mig ned og lærer det, for jeg vil jo gerne opnå det der. Ja. Og det kan jeg ikke gøre, hvis jeg ikke kan det her. Og jeg tror, hvis vi blev mere modige og formede skolen mere efter det, for det første vil læreren jo blive vejleder, og slet ikke så stresset, som vil jo hjælpe gevaldigt. Og for det andet vil børnene tilegne sig utrolig mange kompetencer, bare for at nå det mål, som de skal nå. Og så kan man godt finde små justeringer af, okay, men er vi så sikre på, at de nu også har lært at læse, eller undgår de altid det? Eller altså, selvfølgelig kan der være indsatser, som er specifikke, og det skal man selvfølgelig heller ikke glemme, har noget værdi. Men altså generelt, så vil børn jo helt utrolig gerne lære. Ja. Så jeg tror, det handler meget om vores form, og så handler det noget om noget samfundsmod. Ja, jeg har oplevet rigtig meget med børn med autisme. Altså jeg er egentlig begyndt at sige for at hjælpe forældrene samtidig, siger bare, at jeg har været ude og snakke med nogen, der har meget forstand på det, og de siger, at autisthjernen kommer ikke til at lære noget, som den ikke interesserer sig for. Og det er min oplevelse, at hvis man er ordentlig autist, jamen, så hjernen lukker ned. Den tager ikke det, den ikke skal have. Det oplever også mange af dem med ADHD, og oplever det faktisk rigtig mange af dem med høj begævelse også. Og der er det måske også mere over en argumentation for, at jeg kan ikke se, hvorfor jeg skal gøre det. Altså det giver ikke mening. Nej. Og der er det måske ligesom om, at det er også lidt en dyd i Danmark, i hvert fald i nogen sammenhæng, at tåle rigtig meget, og blive ved med at blive i noget, fordi det skal man. Og jeg har lagt mærke til de sidste 11-12 år, hvor jeg har arbejdet med det her sådan helt tilfældigt, dem jeg har været mest bekymret for, det er de damer, skal til at sige, der kommer ind og siger, at det er du nødt til at lære, fordi i den virkelige verden, der bliver der krævet noget, og der er ikke nogen kære mor. Og jeg har sådan, vi er ude i den virkelige verden her, tingene fungerer, der er masser af kære mødre. Ja. Og det er egentlig også, igen, hvis jeg skulle ansætte Sofus, eller David, eller Villas, så vil jeg allerhelst have ansat dem til at arbejde med noget, det de brænder for. Så der er også blevet et eller andet, jeg synes, man skal undertrykke meget, så der er også en udslætningsdel i det. Giver det mening for dig? Det giver super god mening. Kan du ikke prøve at fortælle, hvem du er? Jo, jamen jeg hedder Nanna, og jeg er cand.mag i pædagogik og psykologi, og jeg er skolelærer, og jeg er selvstændig og arbejder med familievejledning og bostøtte og træning i almindelig daglig levevis for unge og voksne autister. Men jeg vil egentlig gerne starte et andet sted og sige, før jeg blev alt det, så var jeg et virkelig mærkeligt barn. Der var et meget kreativt barn, og et meget tænkende barn, og et meget naturelskende barn. Som faktisk nogle gange synes, det var lidt frustrerende, når der kom andre børn og gerne ville lege med mig, for jeg ville faktisk helst bare lege selv med mine små æren og dyr og hvad jeg nu havde ude i haven. Så blev jeg teenager, og der begyndte jeg faktisk at få det svært. Og så kom jeg til en skolepsykolog, der mente, at det var jo fordi, jeg var højt begavet. Og jeg skulle bare rykke sin klasse op, så ville jeg få det meget bedre. Så den købte mine forældre jo ind på efter lidt overtagelse. Og så rykkede jeg en klasse op, og det var faktisk mega fedt lige de første 2 måneder, tror jeg. Der tænkte jeg, wow, så var det fedt at gå i skole, fordi lige pludselig var det svært. Men da der var gået 2 måneder, så var det ikke rigtig svært længere. Og til gengæld så var jeg kommet til at gå i klasse med nogen, som var optaget af nogle ting, som jeg slet ikke kunne relatere til. Det var piger, der ville hænge ud nede i Lyngby Storcenter. Det var piger, der snakkede om drenge. Det var drenge, der var optaget af, om jeg var ved at få bryster. Og alle de der ting, det var jeg slet ikke optaget af. Jeg synes, politik var mega spændende. Jeg elsker nørd-politik. Jeg elsker at læse bøger. Jeg elsker stadig natur. Så jeg fandt jo et fællesskab, meget apropos det jeg var inde på tidligere med skæv modning og sådan nogle ting. Så søgte jeg ud i ungdomspolitik.
og blev lynhurtigt næstformand i en lokalbestyrelse og havde venner, da jeg var 12, som var minimum 18-19 år gamle og op efter, ikke? Så det var sådan, altså der tror jeg bare, jeg har jo så valgt at bruge mit arbejdsliv på at arbejde med unge mennesker, der på en eller anden måde falder udenfor. Og så er jeg som voksen blevet diagnosticeret med ADHD, og så var det ligesom om de sidste brikker, de faldt på plads, fordi lige pludselig gav det mening, at jeg altid har været sådan en, der gerne ville være lidt over det hele. Og samtidig ikke rigtigt. Jeg elskede at gå i skole, jeg var dygtig i skolen, og samtidig så kunne jeg ikke være det. Jeg har ligget med konsekvent fravær på omkring 30% i hele min skolegang. Og men dengang, der blev der set igennem fingre med det, fordi jeg var så dygtig, og jeg var så vældig. Så det blev lidt sådan en ting, det ville være rart, at Nana kom lidt mere i skole, men hun gør det jo meget godt, så kunne vi ligesom godt leve med det. Og der er det jo anderledes i dag, kan man sige. Der bliver grebet ind på en anden måde over for fravær i hvert fald. Og samtidig ser vi flere, der så også faktisk ryger ud i ret massivt fravær. Er det så godt eller skidt? Og det tænker jeg faktisk ikke nødvendigvis er godt, for jeg tror... Ja, noget af det, jeg bekymrer mig en del for den her gruppe, det er, at vi kan jo se, at mange af dem har jo sådan helt reelle belastningsreaktioner. Og hvad gør man så? Giver man dem fred og ro? Nej, det gør man ikke. Nej, sætter man dem herhen, det gør man nok. Men det der med, det er jo en kæmpe gruppe faktisk, som er nået så langt ud, og de bliver bare betragtet som besværlige, irriterende og stiller irriterende spørgsmål, og når man lytter til dem, har de egentlig ret. De er jo egentlig ret i det hele, men jeg kan også se desperate lærere, som står og har ingen idé om, hvad skal de stille op med det her besværlige, irriterende barn. Ikke? Så jeg håber virkelig, at bevilling med at komme ned, altså juniormesterlærer i lavere klasser kunne hjælpe, fordi det er helt rigtigt, at det er jo alt, vi hørte det også fra børnene her, det er jo altså i 2. 3. klasse, de begynder at crashe. Og mit eget barn, det tror jeg var i slutningen af 1. Og i starten af 2. tror jeg, det var, at læreren sagde, at hun ligger også bare hen over bordet hele dagen, hvor jeg sådan, okay, mega trist at høre. Men der er også det med, som Gesche jo taler meget om, det her med, at de bliver låst meget, meget hurtigt i en eller anden forventning om, hvem de er. Og jeg kan huske den største befrielse for min datter, da hun fandt ud af, at det handlede om høj begævelse. Det var faktisk, at nu behøvede hun ikke nødvendigvis være den kloge. Hun kunne også få lov til at være hestepige, som var det, hun synes hun var. Ja. Fordi hun blev ved med at blive låst i den her, sådan, du ved jo det her, du kan svare på de her. Og hun kom hjem fra skolen en dag, kan jeg huske, hvor hun var helt op at køre. Og vred og rasende, og sådan, der havde været quiz på skolen i klassen. Og så havde det været spørgsmål, ingen kunne svare på, og så havde de alle sammen kigget på hende, og så sådan, men kunne du svare på det? Ja, mor, men det var ikke pointen, ikke? Og det er det der med, at man bliver jo låst i noget, man ikke er. Hurtigt, som højt begavet. Det er lynhurtigt, at man er den kloge, men det er jo ikke det, man er. Det er ubetaleligt, og det kan jeg også se for mig, noget, der gør mig rigtig glad, at tænke, at Vilas han sidder og laver noget, og så sidder han og griner, fordi han hører nogen bagved, så snakker om noget. Så den der samtale, han måske aldrig rigtig er en del af, at han ikke, en ting er, at han får lov til at være en del af, men får også lov til at faktisk være 3., 4. person i den, hører den udefra os. Det der med, at du siger, at de jo har ret. Er det vi kan møde de her børn? Er det næsten traumeforløsende, i hvert fald forløsende for de her børn, og møde nogen, der siger, jamen, det kan jeg virkelig godt forstå, du har det sådan. Jeg synes, vi skal lytte meget mere til børnene. Ja. Altså, det synes jeg virkelig. Ja, fordi de har ret. men fordi, at det jo også, mange af dem ved jo ikke helt, hvad der sker, og forstår ikke mekanismen og sådan noget, men når de lige pludselig kommer ind i et eller andet, hvor de godt kan se, at der er noget helt galt, så er de faktisk relativt gode til at pege på problemer. Ja. Og sådan noget som, vil jeg sige, ADHD, det kender vi godt her fra vores hjem også. Men det der med, at så har man brug for at kanalisere noget energi, for eksempel. Ikke? Og så ved barnet godt, jamen hvis jeg har et eller andet i hænderne, så får jeg mere ro. Og så siger skolen, nej, men det er bedst at rydde hele væk, fordi ellers bliver du distraheret. Nej, det er det, der giver mig koncentration. Ja. Det ved barnet godt, men skolen har stadig svært ved at rumme. Nej, men det er jo ikke det, vi har fået at vide på lærerseminaret, fordi der har vi ikke lært om den her del. Der har vi bare lært, at sådan fjern alt, der kan give uro, og så går det godt, ikke? Og der fungerer de anderledes. Så jeg synes faktisk, at børn er utrolig kompetente, og jeg kunne ønske mig, at man blev bedre til at følge deres veje og lytte til dem. Er børn mere kompetente, end de var, da vi var børn? Det tror jeg ikke nødvendigvis, men jeg tror, at de bliver kørt meget strammere, end man gjorde, da jeg var barn. Der kunne man jo nærmest gøre, hvad man ville. Jeg spillede klaver 3 timer om dagen, for eksempel, ikke? Og i dag, der er børn jo skemalagt, og de skal holde sin lille ramme. Jeg kunne have siddet og glo ud af vinduet det meste af tiden, eller sidde og køre melodier inde i mit eget hoved i undervisningen. I dag, der bliver man spottet med det samme. Du fører ikke efter. Følg lige med. Så der er et helt andet sådan overvågning af børn i dag, som jo er med til at stresse dem, og er med til at give dem nogle stressreaktioner, fordi de ved jo godt, de falder fra. Altså det er som sten for sten og stoffer, ikke? Sådan, shit, nu hørte jeg ikke efter igen.
Kan vide, hvad der er sket. Ja, jeg tror faktisk, jeg kunne mærke, da jeg blev voksen, jeg blev først diagnosticeret som 26-årig, fordi min søn blev diagnosticeret. Og der kan jeg huske, at der var faktisk rigtig meget skam for mig forbundet med det at gå i skole og have så meget fravær. På trods af, at jeg var den, der gik ud med det højeste gennemsnit, både i folkeskolen og i gymnasiet. Så var der enormt meget skam med, at jeg havde jo været sådan lidt en, der pjekkede, fordi jeg var jo ikke rigtig syg hver tredje dag, men det fik jeg jo ligesom omverdenen til at tro på. Og jeg også enormt meget skam med at skulle tilbage i skole. Og den der med som voksen, med voksenbriller og med en uddannelse som lærer, der arbejdede med specialbørn, lige pludselig kunne se på sig selv og sige, men for pokker, jeg var jo overstimuleret. Ja. Jeg gik i en klasse, hvor vi var 28 elever. Halvdelen af drengene var helt sikkert også bimlende af ADHD og hang i gardinerne. Og der skete så mange ting i det klasselokale, og læreren kunne ikke styre dem. Og selvfølgelig blev jeg træt og overstimuleret, samtidig med, at jeg havde en sensitivitet i forhold til, hvordan alle andre havde det. Vi skal være ordentlige med hinanden, og hvad er egentlig mine følelser, og hvad er hans følelser, og hvad er lærerens følelser? Fordi det er også lidt synd for den der lærer, der står og ikke kan styre klassen, ikke? Hvor det var der noget enormt forløsende over. Og der tænker jeg, at det her med, og det er jo noget af det, jeg er blevet vildt forelsket i Værktura for første gang, jeg mødte det, at børnene må kun komme her, hvis de har lyst til det, og de må kun være her, hvis de kan holde ud at være her. Det tror jeg er helt ekstremt forløsende for den forkerthed og den skam, som rigtig mange af dem uden tvivl må gå i. Præcis. Fordi jeg tænker, jeg kender den, og jeg gik i skole på et tidspunkt, hvor at der faktisk blev set igennem fingre med, at jeg havde rigtig meget fravær. Fordi, det går jo nok. Det gør man altså ikke i dag. Så jeg tænker, at de her børn har virkelig fået at vide, at nu skal de også komme afsted i skole. Ikke? Jeg fik så til gengæld at vide af min latinlærer i gymnasiet, at jeg ville ende i rendestenen. Ja. Så det er ikke alle, der har været super rummelige. Nej, det gjorde jeg ikke. Heldigvis. Jeg var med i sådan en rundebord samtale inde på Christiansborg, hvor jeg så fortæller om de 3 regler, og siger dem, du må kun være her, hvis du har lyst. Og så hende ved siden, hun gisper. Så siger hun, det er børn, ikke? Og så siger jeg, ja. Altså, det var så voldsomt for hende, der faktisk siger, du kun må være her, hvis du har lyst til at være her. Og så siger jeg til hende, prøv at tænke, hvis jeg siger det til dig. Du må kun sidde ved siden af mig, hvis du har lyst, ikke også? Ja. Du skal kun gøre det, hvis du har lyst. Altså, hvis jeg blev ved med at blive den der, ikke, så man tænkt, jeg er syg. Ja. Så der er også noget, vi byder vores børn. Jeg kan ikke huske, om det var det bogen om skal ud, den gamle, der det med, at børn, de kan gå, men de må ikke gå. Og det er helt klart noget, det jeg har mødt, som måske frihedskæmper udefra, som er stødt ind tilfældigt i det her. Både børn, der har skoleværing, mistrivsel, og nogen, der er inde på jobcenteret og slår sig helt vildt. Der er et eller andet i specialområdet og på jobcenteret. Du må ikke gå, fordi hvis du er utilfreds med det, bliver sagt, at du går, så bliver du sanktioneret. Ja. Og måske ved børnene, så føler forældrene måske endda, at de bliver sanktioneret. Og det gør de jo faktisk også, hvis det er forældre på overførselsindkomst, så er det et greb, man kan bruge, ikke? Og det er jo... Og der er altså helt utrolig mange børn i skolen, som jo har den fantastisk fine strategi, at når det bliver for meget, så går de lige på toilettet. Ja. Den kendte vi også fra det, vi selv gik i skole. Det kan man bare ikke helt på samme måde mere, fordi nu er der jo også overvågning der. Så selvom de faktisk har en glimrende strategi, jeg ved, at jeg ikke kan klare det her rum, der er for mange børn, jeg er nødt til at sætte mig ud, fordi jeg skal ikke fungere, så kan læreren sige, nej, du skal blive i lokalet, fordi jeg har brug for. Og så kan de ikke engang selvregulere. Så der er noget med den kontrol, som vi har. Og jeg er med på, at lærerne gør det jo kun fordi, at det er det, man har fået at vide. Det her, det virker bedst. Det er sådan her, du får ro i en klasse. Men hvad skal børnene gøre, udover at eksplodere? Eller trække sig ind i sig selv, og de er deprimerede. Og det er jo det, der gør så ondt på mig, og det er jo derfor, det er så vigtigt for mig, at vi får set på, hvordan skal vi egentlig undervise, sådan så vi kan få rammet flere ind, og ikke begrænser dem, sådan så vi kan få de der fuldstændig fantastiske talenter, som du er i gang med at dyrke her, men over hele landet. Ja, helt sikkert. Ja, samtidig også husker på, tror jeg, at der er også noget af det her, der handler om noget, der kommer oppefra. Ja, fordi når vi ikke må lade elever gå på toilettet længere alene, så er det jo fordi, man som lærer har opsynspligt med alle sine elever. Så du må ikke sige til en elev, det er okay, du lige sætter dig ud på gangen og tager en pause, eller det er okay, du går ud på toilettet. Så har du som lærer faktisk svigtet et ansvar. Så vi har også rent politisk fået skabt nogle rammer omkring alle mulige ting, som det kan være svært for lærerne faktisk at gøre det rigtigt under, ikke? Og i virkeligheden er det jo totalt Pandoras æske at kunne klare 4 timers snak. Men i det her ligger for eksempel også det med skolens rum. Og noget af det, vi har undersøgt, Simone, som er min kollega, vi har også undersøgt meget, hvad er det, der virker, og sådan noget. Og vi kan se, jo længere vi kommer væk fra København og Frederiksberg, jo bedre virker det. Og hvad er den store forskel? Det er faktisk i høj grad, at der er rum og plads. Så når man har de her 28 børn, som er for mange, og hvor de fleste bliver overstimuleret og har det rigtig svært, så kan man ikke engang sætte dem ud i det miljø,
der vil passe bedst til den her gruppe børn, sådan så de trods alt kan sidde og have en rar skoledag. Vi overbelægger jo altså kvadratmeterne helt sindssygt. Det er jo et eller andet med, så vidt jeg husker, er det noget med, at anbefalingen er 2,3 kvadratmeter per barn, og vi har 1,3 eller sådan noget i København. Det er jo helt vanvittigt meget mindre. Så det er jo heller ikke mærkeligt, det er svært for børnene at lykkes, og det er ikke mærkeligt, det er svært for børnene ikke at mærke sig selv og finde ud af, hvordan skal jeg sætte mig i en situation, hvor jeg lykkes, for den mulighed er der ikke. Det er meget interessant i forhold til, det tror jeg, du har været med til at opleve, når her, hvor jeg lærer om ADHD'en også, og hvor meget skyld og skam, der er forbundet med det, men vi har faktisk oplevet inde i det rum her, som der jo med mig historisk set har det været mange med autisme, der sidder lige så stille og roligt, snakker lidt sammen, lavet noget. Så begyndte der at komme lidt med ADHD, men de kom ind i et roligt rum, så de også var rolige. Præcis. Så kommer der 4 en dag med høj begævelse, som går fuldstændig amok. Og det er jo ligesom, hvad sagde den anden, det er ligesom økokør, der kommer på græs, ikke? Og det er sådan en helt klart sådan forelskelsesrus, Ja, præcis. hvor nu er der nogen ligesom os. Ja. Og hvor heldigvis så er vi jo så erfaren, hvor vi har sådan, det duer ikke i forhold til rummet, men vi skal jo ikke gå ind og skælde dem ud nu, fordi vi skal være så opmærksom på skyld og skam tingene også. Ja. Og det er jo igen det med ret få mennesker og ret meget plads, vi har den her. Ja. Og det sjove, der sker fysisk, det er, så jeg tager et møde med dem, og så siger vi er nødt til at finde ud af, hvordan får vi lavet det her til et stille rum igen, for det er en virksomhed. Ja. Hvis nu vi begynder at larme derinde, så kan vi lige så godt gøre det til en skole. Ja. Så det skal være sådan, man kan sidde og arbejde derinde. Og så kan jeg godt se, at de bliver sådan lidt, for nu rammer jeg på adfærden, ikke? Så, siger, så vi er nødt til at udvide herinde i det her rum igen, og så kan det være, at man giver den gas her, eller i studien, og sådan noget. Men når man så går igennem døren her, så er det ligesom at gå igennem eller ind i en katedral sydpå, fordi der skruer man også ned for sig selv. Det er det. Og det er en ret interessant øvelse at sige det der, men der er ikke noget galt med dig, men der er noget, der hører til i forskellige rum. Han sidder og kører den derovre. Ja. Yes. Du er i gang med at lave en ansøgning, eller du har lavet en ansøgning? Jeg har faktisk lavet en ansøgning. Og du sagde helt til at starte med, at vi vil rigtig gerne i gang helt lige om lidt. Det er til august. Vi har en plan om, at vi vil rigtig gerne kunne tilbyde et sted mellem 12 og 20 pladser til unge mennesker med høj begævelse. Og det vi gerne vil, det er, at vi jo gerne vil prøve at hjælpe med at lave nye veje til uddannelse, til erhvervsliv. Det vil vi ved at bruge det læringsmiljø, vi allerede har her på Aktura, fordi vi kan se, at det virker. Vi vil også gerne gå ind og være endnu mere systematiske i forhold til, hvordan er det, vi arbejder rent pædagogisk og undervisningsmæssigt, eller ikke undervisningsmæssigt, men i forhold til det her læringsfællesskab, som er, at vi arbejder projektorienteret, så børnene selv får lov til at bruge deres motivation, deres nysgerrighed. Vi arbejder procesbaseret. Vi har tilknyttet en mentor i de tilfælde, hvor det giver mening. Og ellers så kan man sige, at hele det her fællesskab, vi har herinde, der er vi mentorer for børnene, men børnene bliver faktisk også en slags mentorer eller rollemodeller for hinanden. Fordi de har så fantastiske evner på så forskellige måder, at de jo ikke kan undgå at sidde og smitte lidt af på hinanden, og de kan ikke undgå at sidde og være lidt med på en lytter og lige overhøre, når Morten sidder og giver sparring på et eller andet projekt, og så lige byde ind, når nu de får en god idé. Så det er simpelthen den her med at udnytte, at vi har nogle små spirende talenter med nogle vilde kompetencer i det her rum, og det vil vi rigtig gerne folde endnu mere ud. Altså til mentordelen, der har ideen også at tage folk ind fra DTU eller andre steder, hvis der er nogen, der skal have noget sparring i atomfysik eller et eller andet, som ligger lidt ud over, hvad vi kan. Og det har jeg lyst til at sige, at vi har nogen, der er virkelig gode til det programmere, til det grafiske, til spiludvikling inden for psykologien, filosofien inden for jura, og jeg er selv nano og entreprenør, opfinder inden for alle mulige ting. Så det er faktisk utrolig mange ting. Matematikken er også sådan ret godt repræsenteret, ikke? Så det er simpelthen ideen, det der med Alex, der står dernede, og Mohammed, der var der før os. Nogle af de her børn, der kommer ind med høj begævelse, de kommer ind og snakker om, hvorfor det ikke er den højeste fællesnævner, vi kører efter, i stedet for den laveste. Og det er sådan noget, jeg har hørt tidligere i mit liv, men jeg egentlig ikke rigtig, det har ikke sagt mig noget, men nu forstår jeg det jo for alvor, det her. Lad dem nu for pokker, få lov til at sigte efter stjernerne på det, de vil også. Og så kan man, jeg tror også, der er noget befriende i det der med at høre, der er nogen, der sidder og brænder for et eller andet derovre, når man går forbi. Ja. Og så kan man lige gå over, man kan gå også. Og I mangler litteratur, kunst og musik. Yes. Og det... Ja, det gør vi ikke længere. Man skal ikke tage fejl af, at højbegavet kan også godt lide kunst og kultur. Præcis. Og det er faktisk noget af det, jeg tænker, det er også
det er jo fordi, det er udtryksformer. Ja. Og det er det også, det at programmere, har jeg lagt mærke til Præcis. dem med autisme. Når de programmerer, eller når de laver alt muligt, det er deres udtryksform. Og nu er jeg meget bevidst, at vi går over tid, men jeg synes, det er vigtigt det her, fordi at, vi er jo ved at pitche noget af det, vi gerne vil også. Jeg vil helt vildt gerne, at der en dag var en skole lige derovre. Jeg skal ikke selv have en skole, men jeg kan huske, at jeg spurgte dig, om vi næsten skulle lave Løvens Hule og sige, hvis nu vi laver en skole derovre, hvor man nåede pensum i løbet af mandagen, og så resten af ugen var til at danse, eller dyrke naturvidenskab, eller programmering, spiludvikling, hvad man vil. Vil det kunne lade sig gøre? Det vil det godt. Det tænker jeg også, det kunne. Det vil det godt. Og vi har en model for det. Ja. Så det er bare at få en bygning. Og for jeg regnede jo lidt på det, og havde sådan, hvis man ser på dem, der er dobbelt exceptionelle, hvor at, hvis man tager nogen, der sidder i specialklasse, eller går i specialskole, så snakker vi tit 250 til 500-600.000 for børn, der ikke er i skole. Ofte en forælder, der ikke er på arbejde, så det er måske en 300-500.000. Mit bud det er, at hvis vi laver skole, og det vi laver herinde, så koster det 200-225.000. Ikke? Det er det. Og så kan vi få nogle børn ud og shine, og nogle forældre tilbage på arbejdsmarkedet. Det er også glad. Det bliver deres arbejdsgiver også glad for. Så jeg tror igen, det er noget, der jeg godt kunne tænke mig, at vi er rigtig gode til det, hvis vi er begejstrede for det her. Simpelthen sprede det ud og sige, at det handler ikke om mig eller dig, men det handler om det her børneliv, som vi kan gøre meget nemmere og sjovere for dem, men også for os selv. Ja, enig. Giver det mening? Yes. Meget. Jamen, så siger vi tak til jer to.